færdig. Sidder ordentligt. 1, 2, 3, og vi er på. Ja, jeg sidder her i dag med Astrid og handicapper, også kaldet Børge, tror jeg nok. Jensen. Så Børge Jensen. Ja, Astrid. Ja. Der går rygter ud i byen om, at du elsker Cecil, og derfor så skulle dit øgenavn være Cecil. Passer det? Nej, jeg ved ikke lige helt, hvor du har det derfra, men altså, jeg elsker, for det første, jeg elsker Nordstate. Og for det andet bliver jeg kaldt for CC. Altså Cecil. Nej, CC, altså A, B, C. 2 C'er. Ikke? Hvad kommer egentlig efter C? Er det ikke lige mig? Børge. Der går rygter ud i byen om, at din kone hun slår dig. Passer det? Ja, sådan en dag. Altså her i går, der skulle jeg lave aftensmad, men det gjorde jeg så ikke. Så slog mig her, så jeg har fået et blåt øje og en lille flænge af. Det blev faktisk ret meget. Og så jeg aner ikke, hvad han snakker om. Altså helt ærligt, nu må du lige styre dig med det der løgn, ikke? Hun slog mig i går, fordi jeg ikke havde mad. Jeg prøvede lidt til, hvad jeg siger. Nej, fordi prøv lige at høre her. Du kom hjem i morges med et blåt øje og blod ud af øjet. Helt pigtøjet. Og jeg siger til dig, jeg stod og spurgte dig flere gange, hvad der skete? Holy shit. Det var sådan en stiv svenske mand. Ved du hvad, hun sidder totalt og lyver, ikke? Fordi at hun kom hjem fra arbejde. Det er også lige meget. Ikke? Ja. Vi vender igen, ikke homie? Det var det. Sådan der. Er der flere spørgsmål? Jo, altså... jeg vil gerne vide, hvad du arbejder som, Astrid. Jeg arbejder sgu ikke. Det er ham. Og Børge gik ind i kamera 1, ikke 2. Okay. 1. Godt så. Og ikke Astrid. Børge, hvad arbejder du med? Jeg arbejder sgu ikke, men det er sgu hende, der arbejder. Hun arbejder inde på fabrikken, mand. Ej, altså, prøv lige at vente lidt. Jeg har lige fået en besked 2 sekunder. Nej. Hun ringer bare ikke nu. Ej, nu må du hellere sætte telefonen. Det er hende, der skal købe det der. Her, den er taget. Ja. Hej, klokken her. Prøv lige at du har slet ikke taget det. Der, sådan der. Ja. Nu. Hvor er den? Ja, kom nu. Ja, hej. Jeg er nødt til at smutte, ikke? Okay, vi ses, mand. Kommer du tilbage her? Ja, selvfølgelig. Fint. Er du tilbage om 10 minutter? Ja, det var hende den lange. Hun er jo lige hernede i Østergade, så... Ja. Præcis der. Ja, men vi sætter lige den her på lydløs, ikke? Ja, så... Ja. Så er der jo kun der er mig tilbage, Astrid. Ja. Kan du fortælle mig, hvad det var, din mand han skulle? Det er fordi, altså jeg må rigtig ikke sige det, men han er push. Pusher? Sætter han push-up på? Nej, altså... det er sådan noget stof, altså du ved, til næsen og til armen og sådan lidt... Kælder, ikke? Er du så narkolyder? Nej, det er jeg godt nok ikke. Nå, man ved det aldrig. Hvor lang tid går du frem og tilbage? Han er tilbage. Altså, han skulle meget gerne være her nu. Så, ja, han burde være her nu. Så. Og han kom også der. Hvad så? Fik du fucked up mange money? Ja, Totalt, mand. ja, man. 600-700 kroner. Sæt dig nu ned, vi køber kameret, du. Alright, kom så. Ja. Jeg fik 700 kroner, mand. Din dame, eller hvad du kalder hende, har lige fortalt mig, at du pusher. Hvor sagde du det, mand? Det var en hemmelighed. Det er så skært, mand. Jeg skulle ikke gøre for det, mand. Hun tvang mig. Jeg er så også lidt skæv. Hun tvang mig til at snitte lidt, men hun er ikke rigtig klog. Jeg røg kun has. Nå, men nu er du pusher. Ja. Så må du have et eller andet på dig. Stop, mand. Det er mit. Jeg ved ikke, jeg kan. Ja, mand. Ja, mand. Helt sikkert. Ræk mig lige spejlet. Ej, se
lige nu der, altså. Han smadrer hele studiet. Spørg, mand. Hele studiet, det... Bare kald mig handicapper, ikke? Handicapper. Kom nu hen med det der lort. Ja, man, slap nu af. Jeg tror, vi snakker også. Hey, jeg skal ikke gøre det i mit studie. Du slapper bare. Jeg skal bare lige have en til den ene Ja, men ellers får du et par på hovedet. Jeg skal kun lige have lidt til den ene hjernehalvdel, okay? Handicapper, vi kører på kamera 1. Her, hold det her. Snakkermus. Det skulle også mit. Ikke et skid, mand. Nej, lige pludselig blev dit, eller hvad? Ja, Du skal ikke meget skaffe det. Hold din kæft, mand. Altså... Så... Ja. Så... Men der... Skulle du meget gerne lige... Hvad var en lille vestlig... Lille lejr. Hallo, mand. Du skulle ikke slappe nogen store Hold nu klokker, kæft, mand. Det er mit kokain, okay? Du sniffer det ikke. Det er sgu ikke kokain, mand. Det er 2CX, mand. Du er ikke rigtig klog, hvis du sniffer sådan nogle 2CX, mand. Prøv at se en dårlig pusher, du er, mand. Du er flydende 2CX, mand. Gud det dig, mand. Du er ikke så, mand. Ja, gud det dig. Lille sov, mand. Ved du hvad, jeg har været det på det i 5 år. Nu må du da lige tage og styre dig lidt, ikke? Han sov, Giv mig lige en snit. Nej, du skal kraftedeme ikke have noget nyt, mand. Så når man også spejler. Du skal ikke have der er mere, mand. Ja. Jeg har lige sniffet den, der var lige der. Ja, men du skal bare lige gemme det til senere, ikke? Okay, helt sikkert. Fyr den lige derovre. Her. Stop, mand! Så du bare slår mig, mand! Hvad fanden laver du? Fuck mig op, tjempe, det var kæmpe skarpet det, mand! Du er sikker på, at det er sygt jogging. Se, hvor skæv han er, mand. Nå, kom med flere spørgsmål, mand. Hallo? Nå, det var det. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hallo? Det bliver sgu da nødt til at have mig, for det bliver sgu da nakket. Nu er det min. Nej, jeg har 1000 kroner for det, mand! Som om du tør det, mand. Er din kæreste? Hvad fanden tænker du på sin skævt, jom? Hvad laver du, mand? Din skævt, jom, mand? Hvad laver du?